I Helsingørs havn, der ligger det gamle værft som et tavst minde om byen som industriel mastodont. Men i 2010, der fik bygningerne en gennemgribende modernisering, der forvandlede industrimindet til det sprudlende kulturværft, vi ser i dag. Hej. Hej. Anders. Må jeg tage et billede af dig? Ja, endelig. Spørgsmålet, det skal være med Kronborg i baggrunden, eller dit eget værk. Måske begge dele. Ja. Sådan. Ej, jeg får lige begge dele med. Ja, fedt. Det var ikke tilfældigt, tænker jeg. Vi står lige ved hovedet engang. Skal vi gå ind? Helsingør Skibsværft blev grundlagt i 1882. Igennem de næste 100 år voksede virksomheden sig 6 gange så stor og havde i storhedstiden knap 3.500 værftsarbejdere ansat. Efter at have cementeret Helsingørs status som et af landets vigtigste værftsbyer, blev 100-året det sidste jubilæum. Ordrebogen var tom, og værftet måtte lukke. I 2010 kunne det dog åbne igen, nu som et prisvindende kulturhus, der blandt andet huser bibliotek, scener, festivaler og restaurant. Det her er simpelthen den oprindelige bygning. Det er den oprindelige bygning. Som har stået udenfor, ude på gaden, ja, skulle jeg til at sige, som I så har pakket ind. Ja, det er det. Det gode ved at pakke den ind, kan man sige, udover at vi får skabt sammenhængen og forbindelsen, det er, at vi er ude over at skulle klimaisolere den, ikke? Og tænke på energi og varmetab osv., så vi kunne bevare detaljeringen fuldstændig, som den var. Der var ikke nogen kedelige termoruder, der nej, skulle ind i stedet for? Nej, det er for de gamle Søbjerns. Ja, de er smukke. Ja. Der kan man se, at I har simpelthen også dækket taget over. Ja. Dækket det hele ja, ind. Vi dækkede det hele ind. Ja. Der står et hus inde i, inde i det nye hus. Så snart man begynder at rode med en gammel bygning, så skal man se på, hvad kan den egentlig, også konstruktivt. Kan den bære en ny bro og et bibliotek, hvor du faktisk har bøger med rigtig meget last? Det viste sig, at bygningen 12 her, den var fantastisk til det, fordi den har indeholdt værksteder, hvor man har lavet apteringen til skibene. Man kan jo se, det er nogle robuste materialer, ikke? Ja, det er kram. Der er ligefrem noget af armeringsjernet, der stikker op der fra de gode gamle dage. Jamen, det er jo derfor, at det er så dejligt med forvaltningsarkitektur, at det bygger jo på noget kvalitet, ikke? Og nogle robuste bygninger, der kan tage meget. Hvor er vi nu her? Hvad er nu er vi i børnebiblioteket. Mm. Det kan man næsten høre. Der er ikke mange bøger i børnebiblioteket. Nej. Og det tror jeg sgu. Jeg tror lidt, det er for ikke at tage modet fra dem, når de træder ind. Altså. Ej, hvor er jo hyggeligt. Det er jeg glad for, du siger. Det synes jeg virkelig er. Det er i hvert fald det, vi har prøvet at få ud af det her. Der ellers kunne forekomme råt, ikke? Jo, men det er sjovt, beton kan være så hyggeligt, men det kan det faktisk. Ja. Jamen, vi har valgt at bevare betonen, og også med. Ja, altså alt det smadrede. Det smadrede, der er. Men tror du ikke bare, det er arkitekter, der synes det er fedt, at man kan se noget af armeringen? Der må der være mange mennesker, der tænker, det er da ved at være godt slidt, det her bibliotek. Ja, jeg tror alligevel, det påvirker os, at se noget, der er slidt, fordi man igen forstår historien. Ja. Man ved godt, at der har været noget, der har foregået noget her engang, som har haft en betydning for byen. Nu er vi oppe i voksenafdelingen. Så står der nogle sjove navne her, og det er øgenavne fra værftsarbejderne. Så hele vejen hen her, der er de her fantastiske øgenavne. Så der er en, der Jørgen Hansen, han er blevet kaldt for spejpølsen. Ja. Det er også en fantastisk måde at holde de gode anekdoter i live, ikke? Jo. Nu går vi op i lyset. Ja, der har I fået lavet et glastag ovenover her. Ja. Så bygningens oprindelige tag er fjernet. Ja. Sikke et møde. Heroppe mødes det hele, hva'? Ja. Og hvis vi går ud i arkaden her, så er vi tilbage i den, hvor vi egentlig startede og kan kigge ned i den. Jo, der
er det nede? At være herude, samtidig med, at vi er på biblioteket. Nu står man faktisk, som om man er fløjet op til toppen af huset, ja. Udenpå, ikke? Udenpå, og kan komme tæt på. Ja. Og kan, ja, røre ved den gamle facade og se den her opfra. Det er helt klart det der med at forbinde historien om det nye kulturhus med den gamle historie fra værftet, og så selvfølgelig den fantastiske historie om Kronborg og sundet, og det, der går meget længere tilbage. Og det kan man gøre med at skabe udsigt og kontakt til det. Og det virker bare. Og så er der så bare de rigtig mange tilbud, hvor der foregår fede koncerter og motionsløb. Og så der er liv. Så der er liv, og man har virkelig opnået at skabe det her kulturliv, ikke? Som var hele intentionen om det her med at gå fra at være en værftsby til at være en kulturby. Nu går vi ind her i bunden af den gamle administrationsbygning. Og herover der kan man se, det var her så værftsdirektøren, han sad selvfølgelig og kunne følge med i, når et nyt skib skulle sættes i søen. Så kunne han stå herude? Så kunne han stå herude på den her lille, i den her lille kanap. Ej, det er sindssygt cool. Det er fedt. Så det er jo bare drømmejobbet, så kan man stå her og bare... God tur, venner! Man sendte jo bådene ud der i dokken, der ligger der endnu, ikke? Jo. Når de var færdige, så kom de direkte ud.